Hej, mit navn er Frederik Henriksen. Jeg er 20 år gammel. Jeg er i lærer som tømrer hos Pribo. Frederik, prøv at fortælle, hvor er vi henne? Vi er i Vordingborg på Fuglebakken. Vi er ved at lave alt arbejde og alle vinduer og døre fra top til bund. Og vi er i gang med den sidste blok, så skulle vi gerne være færdige her inden jul. Og jeg har været her siden sommers, så 3-4 måneder eller sådan noget. Det er hendes opgave. Jeg har gået lidt i gang med at pælge rigterne af. Så jeg valgte at blive tømrer. Jeg blev valgt det lidt sent. Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle, efter jeg gik på efterskole et års tid. Og alligevel så var jeg færdig med det. Så stod jeg og skulle vælge. Og jeg har altid godt vidst, jeg skal ikke sidde stille. Det kan jeg ikke. Jeg kan godt lide at arbejde og bruge mine hænder. Og så er jeg sammen med min stedfar hele det der år på efterskolen gået i weekenderne og bygget om derhjemme. Lavet kontorer og sådan noget. Og det kunne jeg sgu meget godt lide. Og så min farfar, han er også tømrer og har faktisk arbejdet i Pribohuset også for mange år siden. Så, og det fandt jeg ud af ved tilfælde, efter jeg bare startede. Så det er jo meget sjovt, at man går lidt i fodsporene. Jeg hedder Rasmus Christiansen. Jeg er tømmermester hos Pribo, og vi er en tømmervirksomhed, der ligger i Vordingborg Kommune. Vi beskæftiger 25 mand, 7 lærlinge og resten er tømmersvende. Men vi laver alt tømmerarbejde. Så vi laver alt lige fra at skifte fodpanel hos Fru Jensen til at renovere en stor boligblok, som vi faktisk er i gang med lige nu i Vordingborg, der hvor Frederik går. Jeg kan lide det mest. Jeg er nok mest til lidt mere grove arbejde. Hvor mange af den her slags vinduer eller lysninger har du lavet? Ja, men vi skulle nok op omkring den 20. nu. Så nu må jeg ved at være vant til det. Tagarbejde, det kan jeg rigtig godt lide. Det vil nogenlunde gerne være rimelig vandret, men samtidig så bliver vi også nødt til at følge noget af det gamle. Lærling, det er med til at holde os op på dupperne. Det er med til at vi får ny viden. De kommer med hjem, for når de har været på skoleophold, med masser af ny viden. Så det er med til at udvikle os som virksomhed, og det er med til, at vi skaber den nye generation af håndværkere, som vi synes, at de skal være. Så derfor har vi altid haft lærling, og det er vi glade for. Det, man ikke kan, det får man da at vide og vist, og så får man ligesom lov til at prøve, og det synes jeg, det bliver der gjort. Ja, altså, jeg synes ikke, jeg har ikke fået noget videre skæld ud end noget som helst. Det kan også bare være, at jeg har været heldig og ikke har fået lavet noget, der var rigtig skidt. Men så må man lave det op, hvis ikke det er helt, som det skal være. Jo. PT har vi 7 lærlinge. Vi har lige haft udlært en her, en der hedder Jeppe. Han er lige blevet svend, og heldigvis vil han fortsætte i virksomheden. Det er vi glade. Og det er også det, vi håber lidt med vores lærlinge, at vi kan få en god tømme ud af dem, som vi også kan få gavn af på en lang bane og vores kunder. Mange tak. Man får noget viden. Det er bedre end at gå. Her der er mange forskellige. Godt nok så gør de fleste det på hver deres måde, men så kan man ligesom også finde, hvilken måde man selv synes virker bedst for en selv. Så det er godt, at jeg synes, det er godt, der er flere svende, så man ligesom kan få lidt viden fra alle folk. Man lærer bedre af flere mennesker, tror jeg. Frederik er en god, stabil, ung mand, som møder og kommer til tiden og er høflig og glad og alle de ting, vi synes, en lærling skal kunne, det kan han. Ydermere er han jo så en EUX'er, så det vil så sige, at når han er færdig med sin uddannelse, så står han jo også med en studenterhue. På et tidspunkt kan det være, at jeg vil læse videre. Nu tager jeg en EUX-uddannelse, så jeg har en gymnasiel ved siden af også, så jeg har lidt større mulighed for at komme i gang med noget andet. Hvis jeg ikke, nu min pensionsalder, den siger nok 75 eller sådan noget, det kommer jeg nok ikke til at rende rundt her. Det tror jeg ikke på. Man skal sgu også bruge hovedet her. Det kræver altså også noget at lave noget i en erhvervsuddannelse. Nu kender jeg flere, der har taget en studentereksamen før de startede på en erhvervsuddannelse. Og de siger faktisk, at erhvervsuddannelsen den er altså sværere end en studentereksamen. Så men det må man jo prøve, hvis man har prøvet det ene og prøvet det andet. Men de fleste de siger, at det er hårdere at tage en erhvervsuddannelse. Det er langt mere krævende.